Er du træt af, hvordan sved fra dit ansigt og hoved påvirker din hverdag? Jeg er Peter Svamo, læge på Svedklinikken og har hjulpet tusindvis af mennesker med at slippe af med overdreven svedtendens. Overdreven svedtendens i dette område er både synlig og ubehagelig. Sved kan løbe ind i øjnene eller fremstå som irriterende sveddråber. Det bliver ofte misfortolket som nervøsitet eller stress, hvilket skaber udfordringer både socialt og i arbejdslivet. Vi kan hjælpe. Hos Svedklinikken behandler vi overdreven svedtendens i ansigt og hoved med Botox-indsprøjtninger. Behandlingen tager kun et par minutter, og vi sørger for, at du føler dig tryg og godt tilpas. Resultatet er svedfrihed i op til 6 måneder. Bivirkninger er sjældne og forbigående, og du kan hurtigt vende tilbage til hverdagen efter behandlingen. Vil du slippe af med sveden i ansigt og hoved? Bestil din gratis og uforpligtende konsultation hos mig og tag det første skridt mod en mere tryg og fri hverdag.